God dag. Kan I høre mig? Har det været en god dag i dag? Har I lært noget? Der har været en lærer i dag. Må se, om jeg kan slutte af med lidt mere viden. Som I måske har læst på agendaen for dagen i dag, for pressroomet, jamen så skal vi slutte af med noget performance. Og her der tænker jeg på svartider og tilgængelighed på WordPress sites specifikt i dag. Og det er det, vi kommer til at snakke om. Jeg har fået at vide, at jeg har nøjagtigt 40 minutter, så jeg tænker lidt, at vi kører de her 40 minutter igennem, og så har vi spørgsmål bagefter. Så vi sørger for, at vi får det hele med. Men lad os bare gå i gang med det samme. Kort omkring mig. Jeg hedder Tobias Borg Petersen. Jeg arbejder i en virksomhed, der hedder DigiCure. Jeg ved ikke, om I kender den, men den er en virksomhed, der arbejder med IT-sikkerhed og performance, hvor jeg sidder i performanceafdelingen og monitorerer forskellige websites, optimerer forskellige websites, således at de leverer nogle hurtige svartider og kan håndtere flere samtidige brugere på samme tid. Der er lidt kontaktinformationer på mig derop, hvis det var, I havde brug for at komme i kontakt med mig. Lad os komme lidt videre med agendaen. Det, jeg vil starte ud med i dag, det er at fortælle lidt omkring, hvorfor performance er vigtigt. Og der har jeg valgt at tage nogle forskellige case studies med, hvor man har været nede og optimere performance og fået et eller andet ud af det. Dernæst kommer jeg til at snakke om, hvad er de besøgendes forventninger til svartider. Vi er nemlig blevet væsentligt mere utålmodige i vores færden på internettet. Vi har virkelig nogle høje forventninger til, hvad svartiderne skal være på vores websites, og det kommer jeg også ind på. Så kommer jeg ind på, hvor det er, vi skal fokusere vores optimeringer, fordi det kan også være svært at vide, hvor det er, man skal starte henne. Og så kommer jeg med nogle specifikke tips til, hvad det er, I kan gøre for at optimere jeres websites, for jeg også kommer med nogle specifikke værktøjer, I kan bruge. Og så har vi spørgsmålene til sidst. Men lad os gå i gang med det store spørgsmål, der hedder, hvorfor er god webperformance vigtigt? Og det her, jeg har taget nogle forskellige case studies med. Den første, jeg har taget med, det er fra Google. Dem kender jeg sikkert. De gik ned og lavede en brugerundersøgelse, hvor de spurgte brugerne, har I lyst til at have 10 eller 20 søgeresultater på Googles søgeresultater, når de kommer frem? Og der var der entydigt svar, nemlig at de gerne ville have 20 resultater. De ville altså have så meget som overhovedet muligt på siden. Det valgte Google så at implementere, og efter de implementerede det, så de, at antallet af søgninger på Google faldt med 20%. Og det undrede de sig lidt over, fordi de var sådan set bare ude på at gøre brugerne tilfredse og gav dem det de egentlig gerne ville have. Men det, de fandt ud af, det var, at ved at vise 20 resultater i stedet for 10 resultater, så steg svartiden på en Google-søgning med 500 millisekunder. Og det gjorde altså, at brugerne havde tendens til at lave færre søgninger. Der kan man altså se, hvor vigtigt det er at levere nogle hurtige svartider. Vi er virkelig utålmodige, så går det for lang tid, så gider vi altså ikke lave særlig meget på det website, vi er nu inde på. Så der er også lavet forskellige brugerundersøgelser, hvor man har spurgt brugernes holdninger til svartider på forskellige websites. Jeg har en med her for nogen, der hedder Kissmetrics, hvor man har spurgt en række internetbrugere omkring deres holdninger til svartider. Og den undersøgelse viste, at 47% af de adspurgte forventede, at en hjemmeside var loaded inden for 2 sekunder. De sagde desuden også, at hvis det var over 3 sekunder, så ville 40% af dem forlade websitet. Altså hvis man har et website, der er over 2 sekunder, så har man ikke tilfredsstillet brugeren, og er det over 3 sekunder, så kan man være helt sikker på, at de også har forladt website, i hvert fald nogle af dem. Hvis vi også kigger på en anden case, jeg tager med, omkring nogle økonomiske gevinster, jamen så er der nogen, der hedder Glasses Direct, der har kigget på svartiderne og konverteringsraterne på deres website. Og konverteringsraterne i deres tilfælde var, hvor meget de omsatte. Og der kiggede de lidt på det og så på, jamen hvis svartiden er det, hvad er så konverteringsraten? Og der vil vi faktisk kunne se heroppe på graferne, hvis vi tager den herover til højre, at lige så snart, at svartiden den oversteg 2 sekunder, så begyndte konverteringsraten stille og roligt at falde. Altså hænger det meget godt sammen med den anden undersøgelse, jeg lige viste, som sagde, at brugerne faktisk forventer en svartid under 2 sekunder, og begynder det ligesom at overstige de her 2 sekunder, så begynder folk at hoppe fra, og så falder konverteringsraterne. Så sørg for guds skyld i hvert fald at have nogle svartider, der under 2 sekunder. Der er også nogle tekniske gevinster. Der har taget en anden case med for nogen, der hedder Seedwave.com. Jeg ved ikke, om I kender dem. Det er nogen af alle Billetluen og Billetnet herhjemme. De sælger online tickets. De havde nogle performanceproblemer, som de gjorde noget ved. De gik ned og reducerede svartiden med mellem 50-70%. Det var jo fint nok. De fik nogle hurtige svartider, de fik nogle gladere brugere, men de så også nogle tekniske gevinster. De så, at båndbreddeforbruget faldt med hele 43%. Hele deres løsning lå på Amazon Cloud Services, og der betalte de for båndbreddeforbruget. Så det lige pludselig kunne se, at ved simple optimeringer reducerede de 43% af båndbreddeforbruget, jamen så kunne de næsten halvere den regning, de havde hver måned til båndbreddeforbruget.
Udover det, så de også, at databasens CPU-forbrug faldt med 75%. Og det skyldtes altså, at man gik ned og optimerede websitet, således at den enkelte bruger, der besøgte websitet, tilføjede mindre belastning på infrastrukturen. Så hver eneste bruger havde nu en mindre belastning på infrastrukturen, hvilket gjorde, at databasens CPU-forbrug faldt med de her 75%. Og det betød også, at de lige pludselig kunne håndtere 300% flere samtidige brugere, fordi de optimerede websitet. Så det, de sådan set gjorde, det var, at i stedet for at gå ud efter mere hardware, som er dyrt at købe, så fokuserede de i stedet for på websitet og sørgede for, at det var helt korrekt optimeret, således at den enkelte bruger, der besøgte websitet, nu havde en mindre belastning, således kunne man håndtere flere samtidige brugere. Så der er altså nogle økonomiske gevinster ved at optimere performance, så man har nogle hurtige svartider, får nogle øget konverteringsrater, men der er i særdeleshed også nogle tekniske gevinster, man kan få ud af de her forskellige optimeringer, man laver, blandt andet det her i safety.com-sitet. Så er der nedetid. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til, at Amazon var nede på et tidspunkt i 2014 i 40 minutter, og det kostede så 5 millioner dollars. Nedetid er utroligt dyrt. Jeg håber, I alle sammen har i hvert fald en eller anden form for monitorering på jeres WordPress-sites, der fortæller omkring, er det nede eller er det ikke nede. Hvis ikke, så kom ind på det senere, hvor jeg kommer med et anbefaling til et produkt, I kan bruge. Men nedetid er utroligt dyrt, og man bliver ofte overrasket over, hvor mange websites, der egentlig slet ikke har noget monitorering, der monitorerer om websites eller op eller ned. Så for guds skyld, sørg for at have det på plads. Det koster ikke noget at få det her monitorering op at køre. Så er der søgemaskineoptimering. Det kender jeg sikkert en hel masse, men I ved måske ikke, hvad er relationen så med lange svartider. Fordi det er noget, blandt andet Google har fokus på. De går ned og siger, at hvis dit website er længere end halvanden sekund om at blive loadet, så kan det have indflydelse på din søgerangering på Googles søgeresultater. Det er selvfølgelig en parameter ud af mange, og den her algoritme, der beregner, hvad det er, du skal lægge på Google søgeresultater, den er hemmelig osv., men det kan være den her en parameter, der gør, at du ligesom kommer over dine konkurrenter på søgeresultaterne. Og det er ikke kun de desktop sites, de begynder at kigge på. De begynder også at kigge på performance på mobile websites, hvor de siger, at der skal være så helt ned under et sekund, når vi snakker det, der hedder above the fold. Det betyder, at det, der er synligt i browseren, skal være noget, man kan klikke på inden for et sekund. Ellers kan det også indflyde sig på din søgerangering. Noget helt nyt, de også er begyndt at kigge på, det er den, der hedder en slow label. Den er endnu ikke blevet implementeret, men der kører altså noget test på det. Der er nogen, der har set den på forskellige sider, blandt andet YouTube, de tester det selv. Og der kan man altså risikere at få sådan en rød slow label på søgeresultatet. Og jeg ved ikke med jer, men hvis jeg kommer ind på søgeresultater og ser en rød advarselslampe, der siger, at det her website, det er langsomt, så tror jeg ikke, jeg vil klikke på det her website, så klikker jeg altså på det nedenunder. Og det betyder bare igen, at hvis jeg altså kan til at gøre noget ud af det her performance, der er rigtig, rigtig meget fokus på det, og gør man ikke noget ved det, så falder man altså bagud. Hvis vi kigger lidt på de besøgendes forventninger, jamen så har de lidt ændret sig. Der er en undersøgelse fra 1960'erne, hvor Tommy Kurtz, dem der stod bag Basic, programmeringssproget, havde en terminal stående op i universitetshallen, og så havde de en server nede i kælderen. Og der var de ligesom nede og sige, hvis det er, at den svartid, fra man trykker på en knap, til man får et svar tilbage, hvis den overstiger 10 sekunder, så mister man opfattelsen af, at man faktisk sidder foran en computer. Så dengang var kravene 10 sekunder. Forrester Consult lavede så en undersøgelse i 2006, lidt længere fremme, hvor de ligesom spurgte folk, synes du, den her hjemmeside er langsom, osv. osv. Og det var i 2006, 4 sekunder. De lavede en lignende analyse i 2009, den var på 2 sekunder. Og den nyeste, jeg har fra 2014, jamen det er Google, der har lavet en meget, meget, meget kompliceret undersøgelse, hvor de har haft en badehætte på, stort set på folk, hvor de ligesom målte hjerneaktiviteten, og hvordan folk ligesom læste på skærmen. Og de fandt ud af, at lige så snart, at svartiden oversteg 1 sekund, så mistede brugeren fokus på det, han var i gang med. I har sikkert oplevet, at I er gået ind på en hjemmeside. Imens den loader, så går I ind og åbner en ny fan og loader en anden hjemmeside. Allerede der har I mistet fokus på det website, I oprindeligt kom fra. Det er derfor, Google siger, sørg for at have en svartid under et sekund. Så har I engageret brugeren, og så begynder han ikke at åbne nye faner. Fordi når han begynder at åbne nye faner, så har han skiftet fokus på et andet website, og så skal du være sikker på, at han ikke har lige så mange sidevisninger på dit site, som hvis det var udelukket den ene fan, som var aktiv. Så basalt set, som jeg skriver her, så er performance blevet en fundamental del af brugeroplevelsen på websites. Det var noget, Facebook følte dengang i 2003, tror jeg det var, hvor de kom med deres nye Facebook-app. De har gjort rigtig meget ud af den. Problemet var, at folk havde den.
Og det var altså på trods af, at de virkelig har brugt rigtig meget tid på den her groundbreaking intuitiv navigering. De har også brugt rigtig meget tid på den her nye timeline, der var væsentligt mere elegant. Men det eneste brugerne, der havde fokus på, det var, at den var utrolig langsom. Så på trods af de mandetimer, jeg ved ikke hvor mange millioner, de har brugt på det, så var det spild, fordi svartiden var simpelthen for langsom. Endnu et tegn på, hvor vigtigt det er at have fokus på svartiderne før alt andet. For ellers så kan det være fuldstændig ligegyldigt, det man har arbejdet med. Jeg kunne ikke lade være med at tage den her med, for nu har jeg været inde og set de forskellige websites, der er blevet nomineret til den her pris. Og der lagde jeg mærke til virkelig gode hjemmesider. En del er måske lidt tunge. Endnu et tegn på, at vi begynder at være mere og mere kritisk over på performance. Så vi har fundet ud af, at nu skal vi til at fokusere på vores websites, især med hensyn til performance. Men hvor skal vi starte hen? Og der er det meget vigtigt at forstå sammenhængen mellem båndbredde og svartider. Jeg får ofte at vide, at båndbredde, jamen at det bare ikke lykken. Altså jo mere båndbredde vi får, jo hurtigere svartider får på websites. Men sådan er det bare ikke. Det er meget vigtigt at forstå problemet med websites og hvordan de loades. Her har jeg en rigtig godt eksempel på det. Hvis I ser her nedenunder, der kører vi med en 1 megabit forbindelse, 2 megabit, 3 megabit, 4 megabit, og efter 5 megabit, så kan I se, at svartiden overhovedet ikke ændrer sig. Og det er fordi, man virkelig skal forstå, hvad er det egentlig båndbredde, det betyder. Og hvis man prøver at sætte det sådan lidt metaforisk op, så kan man sige, at båndbredden kan ligesom betragtes som et rør. Og der er det meget vigtigt at forstå, at der er noget, der hedder båndbredde, og noget, der hedder latency. Og når vi snakker om røret, så kan vi sige, at båndbredden indikerer tykkelsen på røret. Det vil så sige, at båndbredde har indflydelse på, hvor meget trafik der er samtidig på den her linje. Det vil så sige, at hvis jeg sidder ene mand på en båndbredde linje, så er 5 megabit rigeligt til mig, så får jeg ikke særlig hurtigere svartider. Så jeg kan sagtens sige til UC, jamen jeg har en 10 megabit, kan jeg ikke få hurtigere indlæsninger, hvis der er for en 50 megabit. Altså hvis du kun sidder der selv ene mand med en 10 megabit forbindelse, så får du altså ikke hurtige sideindlæsninger, når det kun er dig, der sidder på det. Det er klart, hvis du sidder i en familie med 5 mennesker, og de alle sammen er på den samme hjemmeside, i det øjeblik, de trykker alle sammen samtidig, jamen så vil en 10 megabit forbindelse være en begrænsning. Men det er det altså i de færreste tilfælde. Så det der med, at man ligesom læner sig tilbage i stolen og siger, ved du hvad, vi får så hurtige båndbredde linjer, jeg behøver ikke gøre med ud af mine svartider, det skal den nok ordne, sådan er det altså ikke. Fordi hele problemet, det opstår, når vi snakker latency. Og latency, det er det, der indikerer transporttiden. Fordi lige meget hvor bredt vores rør er, så skal den bit data fra det ene sted til det andet sted. Og det er længden på røret. Og den er altså lige lang, lige meget hvor bredt det er. Og latency, det har enormt stor indflydelse på svartiderne. Jeg viser lidt med nogen, der hedder et waterfall charts. Man begynder at være lidt teknisk. Et waterfall chart, jeg ved ikke, om nogen af jer har set det før. En hurtig håndsoprækning. Hvor mange har set et waterfall chart før? Og det var næsten halvdelen. For kort at forklare til dem, der ikke har set det før, jamen så er det faktisk vores hjemmeside, digikør.dk, hvor den ligesom viser, hvad er det egentlig, der bliver indlæst på vores hjemmeside. Hvis vi tager den fra toppen af, så har vi tilgår digikør.dk, så laver vi det, der hedder en TCP-forbindelse, for ligesom at få adgang til vores webserver, så vi kan begynde at hente noget data. Det er den her turkise, vil jeg kalde den. Og så har vi bagefter en HTTPS-protokol, der er ved at blive oprettet, det der hedder TLS. Og til sidst så udfører vi en HTTP-forespørgsel, og det grønne her, det indikerer faktisk latency-tiden. Den tid, det tager at transportere vores forespørgsel til den webserver, vi nu vil efterspørge, og tilbage igen. Dernæst skal vi så begynde at downloade HTML-dokumentet, og det er så den blå i den her søjle. Det, der så kommer her nedad, det er så de komponenter, der er på vores hjemmeside. Og når jeg snakker komponenter, så snakker jeg JavaScript, CSS og billedfiler. Så I vil faktisk kunne se her, den første, det er en CSS-fil, vi er ved at downloade. Så dernæst er der en JPEG, GIF osv. osv. de resterende billeder, der er på vores hjemmeside. Og vi kunne se, at det danner sådan en form for vandfaldsdiagram, som her. Og det er, fordi der er en begrænsning i browseren, der siger, at jeg må kun udføre op til 6 forespørgsler ad gangen. Altså jeg må kun hente 6 filer ad gangen, når jeg indlæser en hjemmeside. Og så er det jo klart, hvis jeg lige pludselig har 40 billeder på min hjemmeside, så skal det altså hentes over flere omgange, og det er derfor, I ser det her waterfall chart. Nede i bunden vil I kunne se her, hvor lang tid svartiden er. Jeg har også et screenshot, hvor jeg lige har zoomet ind på det. Men det, jeg vil fortælle med det her, det er indflydelsen på latency. For det her, det er optaget fra Holland af, hvor vi tilgår vores hjemmeside, og det her, det er optaget fra Australien af.
Og bare ved at kigge på de her diagrammer, så kan I jo se, at langt størstedelen af vores svartid på Digi.dk, jamen det er faktisk det, der hedder latency, transporttiden. Den tid, det tager at hente dataerne, det er det blå herop. Det udgør altså ikke særlig meget af svartiden på vores hjemmeside. Det er udelukkende latency, der er langsom. Det vil så sige, at hvis vi kørte den her hjemmeside med en 100 megabit, så vil det stadig tage lige så lang tid. Fordi det er transporttiden, der udgør langt størstedelen af den samlede svartid. Og latency stiger, jo længere væk vi kommer fra Danmark af. Som sagt, fra Holland til Australien, hvis jeg zoomer lidt ind på det, vil I kunne se, at det tager 23 millisekunder at transportere dataen fra Holland til Danmark og tilbage igen. Men kommer jeg fra Australien af, så tager det lige pludselig over 300 millisekunder. Og fordi der er den her begrænsning, der siger, at jeg må kun hente 6 forespørgsler ad gangen, jamen så trækker svartiden jo ud. Og vi kunne se, at svartiden for DK.dk i Holland 0,4 sekunder, i Australien 4,4. Altså en stor, stor forøgelse på grund af netop latency. Og hvad vil vi så gøre i vores tilfælde? Jo, vi vil simpelthen prøve at reducere antallet af komponenter på vores hjemmeside. Og der er nogle forskellige teknikker, man kan gøre det. For I kan tydeligvis se, at hvis du går tilbage her, så har vi 48 komponenter på vores hjemmeside. Jeg mener, det er en 46 billeder, og så har vi en enkelt CSS-fil, og så har vi HTML-dokumentet. Så hvis vi bare gik ned og reducerede vores billeder til måske kun 20, jamen så ville vi næsten kunne halvere vores svartid. Så hvis vi går tilbage til, hvad det er, vi skal fokusere på, så skal vi så vidt muligt undgå for mange komponenter, som resulterer i det, man kalder en HTTP-forespørgsel. Hver gang vi skal hente et billede, så laver vi en, det, der hedder en HTTP-forespørgsel, for at hente billedet og hente til vores browser. Så det skal vi prøve at holde på et minimum, så vi ikke henter unødvendigt meget data, som gør, at den samlede svartid bliver lang på grund af det her latency. Dernæst skal vi selvfølgelig kigge på det indhold, vi så til, i sidste ende kommer til at have på vores website, og sørge for, at det er korrekt optimeret. Det kommer jeg også ind på, hvordan vi gør det. Så er der nogle testværktøjer. Og testværktøjer, der har vi brug for nogle testværktøjer inden for forskellige områder. Først og fremmest har vi brug for nogle testværktøjer inden for monitorering. Igen en hurtig håndsoprækning. Hvor mange har monitorering på deres website? Og her tænker jeg udelukkende oppetid kun. Oppetid. Er den op eller ned? Ja, det er faktisk kun en, måske en fjerdedel af jer, der har det. Okay, hvor mange har ikke en hjemmeside, kan jeg så starte med? Okay, så er det stadig en fjerdedel, der kun har. Men vi skal bruge nogle værktøjer inden for monitorering, der ligesom fortæller, er mit hjemmeside nede, men også hvor hurtigt eller hvor langsomt det er. Dernæst har vi brug for nogle testoptimeringsværktøjer, der ligesom kan gå ned og teste, hvad kan mit website klare af belastning og fra forskellige verdenshjørner, hvordan er svartiden der. Og til sidst har vi brug for nogle værktøjer, der kan komme ned og kigge på optimering af vores website. Hvad kan vi gøre for at få nogle hurtige websites? Og det er det, vi vil komme ind på nu. Til at starte med monitorering, aller vigtigst, det er tilgængelighed. Det er som minimum noget, man burde have, når man har et website. Tilgængeligheden, find ud af, om din website er oppe eller nede, og er det nede, så sørg for, at der kommer en eller anden form for alarm, enten på e-mail eller sms. Dernæst går vi også ned og anbefaler, at man går ned og kigger på svartiden. Fordi det er altså ikke nok bare at kigge på, er jeg oppe eller nede, man skal også se på, hvor lang er svartiden. For en svartid kan godt pludselig være 40 sekunder over en længere periode, og det vil altså mange brugere indikere websider som værende nede. Men en oppetidsalarm vil stadig sige, jamen serveren er oppe. Det kan godt være, at den leverer 40 sekunder svartid, men den er stadig oppe. Men brugerne, der besøger websitet, vil jo have en eller anden fornemmelse af, at det her website det er altså ikke tilgængeligt, for det tager sig over 40 sekunder ind i siden. Så husk også, ikke udelukkende at kigge på tilgængeligheden, men også på svartiden på websitet. Og så er det meget vigtigt nemlig ikke kun at lave den her ping, der siger, at det er oppe eller nede. Og når vi kigger på svartiderne, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at I kigger på brugeroplevelsen. Der findes rigtig, rigtig mange af de her monitoreringsværktøjer, og mange af dem er sådan computere, der spørger, hvor hurtigt er den her computer om at indlæse siden. Det er ikke særlig relevant, når det ikke er computer, der besøger jeres hjemmeside, eller det er der selvfølgelig nogen, der gør. Men det er jo brugerne interesseret i at give en god oplevelse, så sørg for, at når I laver de her svartidsmonitoreringer, gør sådan, at det er brugernes oplevelse, I går ned og simulerer, ved blandt andet at lave det, der hedder Real Browser Monitoring, hvor man faktisk bruger rigtige browser til at tilgå hjemmesiden. Og så kan det være en rigtig god idé at bruge en tredje part. Og lad være med at bede ens egen hostingselskab om at monitorere webserveren, for de kan have en vis interesse i at give jer en rigtig god optid. Et af værktøjerne hedder Instant Alarm, og jeg vil ikke gøre alt for meget reklame, fordi det er vores eget produkt, men der findes det, der hedder Instant Alarm to WordPress. Det er et gratis WordPress-plugin, vi har lavet til WordPress, så man kvit og frit kan gå ned og downloade, og på den måde har man altså oppetid på sit website. Oppetidsmonitorering.
Så nu er der altså ikke nogen undskyldning for at sige, at jeg har ikke nogen oppetidsmonitorering på min website. Ved at gå ind og downloade det her plugin, så har I altså oppetidsmålinger. Så er det sagt. Performance test værktøjer, jamen det er sådan noget med at køre noget load test, hvor meget kan mit website egentlig håndtere, hvis det er det er under hårdt pres. Og når man kører en load test, så kører man sådan en langsom samtidig bruger af gangen, for ligesom at finde ud af, er det ved 100 eller 200, jeg begynder at knække, og så stille og roligt begynder man at optimere. Stresstest er lidt det modsatte, hvor vi kommer ind i en stresset situation. For eksempel har man lige udsendt en stor e-mail-kampagne, der ligesom har genereret rigtig, rigtig meget trafik. Så skal man også verificere, at man kan håndtere trafik, der kommer på websitet inden for meget kort tid. For eksempel under 10 minutter skal den kunne klare ekstra antal tusind samtidige brugere. For der er forskel på, om det er en langsom stigende belastning eller en hurtig stigende belastning. Det er noget med, hvordan serveren har sin ressourceallokering. Så det er meget vigtigt at lave begge typer test. Og så er der typisk i større projekter noget, der hedder endurance test, hvor man kører en test, der simulerer brugernes adfærd over en 1-2 uger, for at se, er der en eller anden form for memory leak i applikationen. Det næste er det, der hedder performance optimering. Og det er de værktøjer, der skal gå ned og fortælle os, hvad kan vi gøre for at gå ned og optimere vores website. Og det, vi skal finde ud af, det er der nogle flaskehalse, og er der nogle optimeringstiltag, som vi kan gå ned og implementere, således at vi udbedrer de her flaskehalse, for det på den måde at reducere svartiderne, reducere båndbreddeforbruget og reducere den belastning, der er på vores IT-infrastruktur. Og der findes en lang række forskellige værktøjer. Jeg har taget nogle med dem her. Jeg skal igen sige, at det her er vores egen, men de andre de er gratis. Og det er nogle, man bare kan gå ind og installere på sin browser. Og det, der hedder webpagetest.org, hedder det heroppe. Det går man bare ind på den her hjemmeside, indtaster URL'en til sit website, og så bliver der kørt en test. Der vil man også få det her vandfaldsdiagram, så man kan se, hvor lang tid tager hver eneste komponent på min website faktisk at indlæse i browser. De her værktøjer er rigtig gode til at fortælle, hvad kan jeg gøre for at optimere mit website. Der er nogle forskellige regler, der går ned og kigger på, har jeg konfigureret webserveren korrekt, har jeg optimeret mine billeder osv. osv. Så nu er værktøjerne på plads. Vi har til monitorering, vi har til test og optimering. Så nu kan vi gå i gang. Og det, jeg kommer til at give nu, det er tips til at øge performance-niveauet på WordPress-sites. Er der nogen herinde, der er blandt de nomineret til årets WordPress-site? Der er en der. For jeg har været inde og kigge på samtlige nomineringer og testet dem, for at se, om I kan gøre det. Om I har de her performance-optimeringer. Jeg hænger ikke nogen ud, men jeg kommer til at tage udgangspunkt i dem og se, hvordan I klarer i forhold til de forskellige ting. Og nu ved jeg jo, at det vist ikke er blevet afsløret endnu, hvem der har vundet. Man kan jo sige, måske, at performance er en af de faktorer, der spiller ind. Men lad os nu se, hvordan det klarer. Det, jeg kommer til at fokusere på nu, det er, hvordan vi reducerer antallet af det, der hedder HTTP-forespørgsler. Altså, hvor mange gange er det, vi skal ned og spørge den her webserver for at indlæse indholdet. Det betyder, at hvis vi har 40 billeder, så laver vi 40 HTTP-forespørgsler. Og det er det, vi skal prøve at reducere. Og der kommer jeg ind på nogle forskellige teknikker, man kan bruge. Det værktøj, jeg har brugt til det, det er vores eget, noget, der hedder Web Performance X-Ray, for jeg har kørt test på alle sammen. Hvis det er, I er interesseret i at have kørt en test på jeres hjemmeside, så må I gerne komme op til mig her bagefter, eller bare aflevere et visitkort, hvor der er jeres e-mail og det website, I gerne vil have testet på, så skal jeg nok køre en test for jer og tilsende det, og så kan I få nogle optimeringstips til jeres specifikke website. Men lad os gå videre. Den første teknik, det der hedder Combinable JavaScript and CSS Files. Og det går der ud på, at man har en masse JavaScript-filer eller CSS-filer på sit website. JavaScript-filer, det er det, der nogle gange tilføjer ekstra funktion til websitet, og CSS-filer, jamen det er det, der har noget med grafikken på jeres website at gøre. Og det er udviklerne rigtig, rigtig gode til at bruge. Nogle gange glemmer de bare at have fokus på, hvor mange af de her JavaScript-filer, de faktisk har på deres website. For det har jo indflydelse på, på svartiden. Det er nemlig de her dyre HTTP-forespørgsler. Har vi 20 JavaScript-filer, jamen så skal vi 20 gange ned til den her server for at hente JavaScript-filerne, og så bliver svartiden altså længere. Og det gør også en større belastning på infrastrukturen, fordi det er jo lige pludselig 20 forespørgsler, der bliver lavet. Og sådan en webserver har altså en begrænsning for, hvor mange HTTP-forespørgsler det kan håndtere på samme tid. Hvad der så også er en fordel ved at lave det her combinable, som faktisk betyder, at man fx i det her tilfælde har en hel masse JavaScript-filer, samler det i 1-2 JavaScript-filer. Frem for at have de her 10, så sørger man for, at der kun er 2-3 JavaScript-filer. Så på den måde skal vi kun 2-3 gange ned. Og det er sådan set bare at tage det JavaScript, du har i den ene fil, og putte over den anden fil, så du ikke har så mange JavaScript-filer. Og når man gør det, samler det i færre filer, så får man også en lidt mere effektiv komprimering, hvilket man også kan gøre med de her JavaScript-filer, så de fylder mindre.
Så rådet går ud på, sørg for at kombinere jeres JavaScript og CSS-filer, således at der ikke er særlig mange af dem på jeres hjemmeside. Og vi anbefaler maks 3 JavaScript-filer og maks 2 CSS-filer. Her er jeg taget lidt eksempel med, hvor I kan se konsekvensen ved det. Det er Tryks hjemmeside, som jeg har fået lov til at låne det her tilfælde, hvor I kan se, at det her det er JavaScript-filer, der bliver hentet, og bagefter kommer der CSS-filer, der kommer lidt mere JavaScript-filer, og vi kan se herovre, alt det her, det tager sig tid, og vi er ikke begyndt at downloade nogle billeder, det vil så sige, der er ikke blevet vist noget på brugerens browser endnu. Den er stadig i gang med at hente JavaScript-filer og CSS-filer. Så det udskyder altså svartiden for brugeren, fordi han ikke ser noget visuelt. Så sørg for at kombinere de her filer, således at vi kun skal 2-3 gange ned på webserveren for at hente. Og hvor gode er I så til det? Ud af 33, så var der 19, der klarede det, men der var altså også 14, som simpelthen havde alt for mange JavaScript-filer. Der var en, han havde 31. Det er en chat. Og et slag på tasken vil det kunne reducere svartiden med mellem 2-3 sekunder, bare ved at kombinere de der JavaScript-filer til 2-3 stykker. Så det er altså noget, man kan gøre for at få nogle hurtige svartider. Og ikke nok med nogle hurtige svartider, man gør også således, at brugeren får et hurtigere visuelt svar. Fordi når en browser henter JavaScript-filer, så begynder den ikke at vise noget, før alle JavaScript-filer er blevet hentet. Og så ser brugeren bare, det er måske, jeg har oplevet før, bare en hvid skærm, hvor der ikke kommer noget frem. Noget andet, man kan gøre, det er det, der hedder caching eller expire headers. Og det betyder sådan set, at når en bruger besøger et website, så henter han eller hun nogle komponenter til browseren, JavaScript-filer, billedfiler osv. Og der kan man altså sætte nogle informationer på de her filer, der fortæller browseren, at de her filer skal jeg gemme i x antal dage eller uger, så når næste gang jeg besøger det her website, så skal jeg ikke hente dem igen. Så forestil jer igen, DigiCures hjemmeside, vi har 40 billeder, og dem tror jeg ikke, vi har udskiftet i 2 år. Så dem kan ligesom sige, når du kommer tilbage igen, browser, så have dem her gemt i hvert fald det næste års tid. For så når vi har en tilbagevendende bruger, så er det eneste forespørgsel, brugeren skal udføre for at indlæse vores hjemmeside, det er HTML-dokumentet og CSS-filen. Resten er allerede gemt i den lokale browser. Så er vi ude i, at det kun er 2 forespørgsler, der skal udføres, for at vores hjemmeside er loadet. Og så er vi altså under 0,1 sekund i svartid. Så det er en rigtig god måde at køre de her optimeringer på. Og det bliver ikke særlig tit brugt. Jeg har lavet en hjemmeside, der hedder httpacarchive.org, som har meget fokus på performance, hvor de går ind og monitorerer, jeg tror, de er op på 1,5 million websites 2 gange om måneden, for at finde ud af, hvor store er de, og hvor mange af dem for eksempel her benytter sig af caching. Og der kan man se, at faktisk kun 44% af de komponenter, hvor man kan putte caching-informationer på, der er det ikke tilfældet. Og det er rigtig, rigtig ærgerligt, fordi det er en rigtig nem optimering. Det er en meget simpel konfiguration, man laver. Jeg kommer også ind på et plugin, der kan gøre det automatisk, der gør således, at man får sat de her caching-informationer på sit website, så tilbagevendende brugere, det er vigtigt at pointere, at det er kun tilbagevendende brugere, der får noget ud af den her optimering. Der er der nogle ting, man skal passe på med. Det er for eksempel dynamiske komponenter. Forestil dig, at du fortæller, at den her JavaScript-fil, den skal gemmes i brugerens browser i et år, men dagen efter ændrer du noget i den her fil, så får brugeren jo aldrig nogensinde en optimeret version af filen før om et år. Så man skal passe på med komponenter, der ændrer sig og ikke skifter navn. For lige så snart den skifter navn, så ser browseren det som en ny fil og begynder så at hente det. Det man kan gøre, det er, at man kan indføre versionsnummer til sine filer. For eksempel JavaScript version 1. Og når man så ændrer i filen, jamen så kalder man den version 2 i stedet for. Og så ser browseren det som en ny fil, og den besøger websitet, og på den måde får man så en opdateret version af JavaScript-filen. Nogle siger så, at jamen, jeg har det, der hedder Last Modified, og det er som regel en standardopsætning på Apache-servers, hvor WordPress-sites typisk er på. Problemet med Last Modified, prøver jeg lidt at forklare her. Last Modified går ud på, at alle filer får en eller anden datostempel, der siger, jamen jeg er senest blevet ændret for et år siden, så det har, den her fil, du nu efterspørger, har du allerede en optimeret version af, eller en korrekt version af, så du skal ikke hente filen. Så det brugeren gør, går ned og spørger, har du en nyere udgave af den her fil? Nej, det har jeg ikke. Fint nok, så downloader jeg ikke noget, men henter det, der er den lokale cache. Havde man brugt, caching headers, jamen så var der slet ikke noget trafik. Så ville man bare gå direkte ned i cachen og finde ud af, det her komponent, jeg vil efterspørge, har jeg allerede en cached version af det, eller har jeg ikke? Problemet med Last Modify er, at det stadig resulterer i en HTTP-forespørgsel. Det kan godt være, at den ikke fylder noget som helst, den HTTP-forespørgsel, der kommer tilbage igen, fordi den siger bare, du har allerede en nyere version af den her fil, så den skal du ikke hente. Men problemet er netop det der med, at der bliver udført en HTTP-forespørgsel.
Det viser jeg meget godt her, hvor man får det, der hedder en 304 not modified, der fortæller, jamen filen er ikke blevet ændret, siden du sidst besøgte den, men som I vil se, så resulterer det stadig i, at svartiden bliver skudt. Så last modified er ikke nok, I skal altid sørge for at have caching headers på. Og hvis vi kigger lidt på, hvor gode I er til det, så er I faktisk overraskende gode til det. Der er kun 11 sites, som ikke har caching information, og det er væsentligt bedre, end hvad jeg egentlig har været ude på før. Der er det tit og ofte over halvdelen af de websites, vi har undersøgt, som ikke har caching informationer. Så der skal I have lidt ros. Så er der lidt omkring, når forretningen bliver global. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der måske har trafik fra udlandet af. En hurtig håndsoprækning. Der er i hvert fald en 8 stykker i hvert fald. Og der er I i hvert fald opmærksom på, med, også hvis I husker tilbage på mit andet slide, hvor man ligesom så, hvad er svartiden på digikyr.dk fra Australien af, den er altså væsentligt længere. Og det er fordi, at vi skal transportere vores data op til Danmark og tilbage igen i Australien, og det tager utrolig lang tid. I stedet for kan man bruge noget, der hedder CDN. Er der nogen, der kender det? I har også arbejdet med det. CDN er sådan en smart route-teknologi, der gør, at frem for at vi henter komponenterne helt tilbage i Danmark, altså billeder, JavaScript osv. osv., så går den ned og kigger på, hvad hedder det, hvor er det, brugeren kommer fra. Kommer brugeren fra Australien, jamen så henter vi faktisk bare lokalt i Australien fra en server komponenterne til hjemmesiden. Så i stedet for at hente billederne op i Danmark, henter vi dem ned i Australien. Og det betyder altså, at transporttiden, latencyen, bliver væsentligt lavere. Og der får man altså en stor svartidsreducering. Men gør det typisk på statiske komponenter, netop fordi, at du skal jo have billederne liggende på en masse server rundt omkring i verden. Er det dynamisk indhold, så er det ret omkostningsfuldt, hvis det er, at du skal have alt det dynamiske indhold stående forskellige steder i verden. Så typisk vil man have de statiske komponenter stående på en CDN, og så logikken placeret i for eksempel Danmark. Fordelene, reduceret trafik. For I skal jo tænke på, når man har en CDN, jamen så alt trafik, der går til billeder, JavaScript-filer osv., hvilket er langt størstedelen af belastningen, jamen det rører over på en tredje part, altså CDN-udbyderen. Så man kan lige pludselig håndtere mere trafik, hvis det er, man hopper over på en CDN. Og så er der også den her større skalerbarhed. Så nogle CDN-udbydere, de har væsentligt større serverkapacitet, så de kan håndtere væsentligt flere brugere og kan hurtigt skalere op, hvis det er, man i en kortere periode skal bruge noget mere serverkraft. Bare et hurtigt eksempel. Vi har lavet sådan et, det vi kalder Digikyr Performance Index, hvor vi har kigget på svartiden på forskellige større danske websites. Grundfos vil I kunne se, hvis I kigger lidt nærmere, at fra Australien eller fra Californien og Australien er der ikke den store svartidsforøgelse, men kigger vi derimod på Videx, så har de en væsentlig større svartidsforøgelse. Jeg ved ikke, om I kan gætte, at Grundfos bruger en CDN, og det gør Videx ikke. Der kan I altså se, hvor stor forskel det er. Altså Videx svartid, hvis I kigger i Grundfos og Videx i Irland, jamen så er den stort set den samme, men lige så snart vi begynder at bevæge os længere væk, så bliver svartiden for Videx væsentligt større, men Grundfos er stadig acceptabel. Det er virkelig et godt indblik i, hvad sådan en CDN-løsning har indflydelse på performance, når man besøger det for udlandet. Cloudflare, jeg ved ikke om der er nogen, der kender det, det er faktisk en open source udgave af CDN, så der kan man faktisk bare som WordPress-bruger gå ned og sige, jamen jeg vil gerne prøve det her CDN, og så stiller de server til rådighed, og så kan man så bruge deres CDN-løsning. Kvitterfrit. De har selvfølgelig nogle ekstra services, der man skal betale for, det er også det, de lever på, men som ganske almindelige bruger, så er det faktisk en ret god løsning. Så er der indholdet, som skal reduceres. Der har vi noget, der hedder HTTP compression. HTTP compression går sådan set ud på, i det her tilfælde viser det, hvor det ikke er aktiveret, der spørger brugeren for eksempel et HTML-dokument, og det får brugeren så leveret. Der er det ikke aktiveret. Hernede under, så er det aktiveret. Og HTTP compression går bare ud på, at vi går ned og komprimerer indholdet, inden det bliver sendt til brugeren. Det er præcis ligesom, når vi går ned og zipper en fil. Vi zipper simpelthen indholdet, inden det bliver sendt til brugeren, så det fylder mindre, hvilket også gør, at det bliver leveret hurtigere, og båndbreddeforbruget det falder. Det er typisk HTML, CSS og JavaScript osv., tekstbaseret indhold, der kan komprimeres. Man må endelig ikke gå ned og komprimere binære filer, f.eks. billeder, videoer og PDF-filer, for det gør faktisk, at filerne bliver større. Så sørg for guds skyld, at når I komprimerer de her forskellige ting, kun gør det for HTML, CSS, JavaScript og andre tekstbaserede filer. Det er en meget, meget, meget simpel konfiguration på webserveren. På en Apache, jamen, der er en enkelt sætning, man lige sætter ind.
i en konfigurationfil, og på Microsoft IS, så er det faktisk bare et flueben, og så trykker apply, og så er det aktiveret på samtlige filer. Utrolig nemt at aktivere. Der er lige en lille ting, man skal være opmærksom på. Hvis man har en eller anden kontrakt, der siger, at man skal understøtte Internet Explorer 6, det er der stadig nogen, der har, så kan man ikke aktivere HTTP compression på CSS-filer. Der er simpelthen en bug i Internet Explorer, der gør, at hvis du indlæser en side, hvor at CSS-filer er komprimeret med HTTP compression, så crasher den. Så for guds skyld, lad være med at komprimere CSS-filer, hvis man gerne vil have besøgende med Internet Explorer browser. Det ved jeg bare ikke, man har lyst til. Load balancer problemer skal man også være opmærksom på, fordi man laver den her konfiguration per server, og en load balancer miljø, jamen der har man flere server, hvis man har ret meget belastning. Så når en bruger kommer ind i et load balancer miljø, jamen så kan han ikke være helt sikker på, hvilken webserver det er, han rammer. Så der skal man sørge for, at det her komprimering er aktiv på samtlige servers. Bare lige for at give et eksempel på det. Igen har jeg lånt lidt for tryk. Herover kan jeg se originalstørrelsen på alle HTML-dokumenterne, og derover kan jeg se, hvad er den komprimerede udgave af det, når HTTP compression er aktiveret, og som I vil se, jamen så er det over 75% af HTML-dokumentets størrelse, der bliver komprimeret, når det er, vi aktiverer det her HTTP compression. Så det er rigtig, rigtig meget, man kan spare. En rigtig god optimering. Mine fra JavaScript CSS files, det går sådan set ud på, at CSS-filer og JavaScript-filer, de ser typisk sådan her ud, når det er, man udvikler de her filer. Det er rigtig godt, fordi det gør det lidt mere læsbart, og der er kommentarer, der ligesom forklarer, hvad det egentlig, man laver. Problemet er bare, at det fylder utrolig meget. Der kan man gå ned og minify det, som man siger, hvor man fjerner kommentarer, man fjerner linjeskift osv., og det gør faktisk, at filerne fylder mindre. Der er nogle forskellige værktøjer til at gøre det her. Igen skal jeg præsentere, at det her det er vores eget. De andre er gratis, og det kan man frit benytte. Og bare lige for at give et eksempel, så har vi en JavaScript-fil her, der fylder 216 hedder det, kilobytes, og går vi ned og optimerer det, jamen så reducerer vi faktisk størrelsen med mere end 50%. Så man kan altså vinde rigtig meget ved bare at minify de her forskellige filer. Optimize images. I har alle sammen billeder, og det kan virkelig også optimeres. Det første, man kan gå ned og optimere, jamen det er, skal jeg også lige huske at nævne, igen, lad være med at komprimere jeres billedfiler, da de er binære og kommer til at fylde mere. Så derfor kan vi gå ned og benytte for eksempel et værktøj, der hedder JPEG-tran til JPEG-filer. Den kan også optimere PNG-filer, eller vores eget webperformance-værktøj. Og det den går ned og gør, det er, at den fjerner metadata. Metadata har I måske hørt, og det er data omkring billedet, der for eksempel fortæller, jamen, hvilke kamera har taget det her billede, hvor er det taget henne, osv. osv. Og det kan fylde utrolig meget på et billede. Og det er sådan noget information, der er irrelevant for webbrugeren, der er inde og besøger den her hjemmeside. Det samme kan man gøre på PNG-billeder, og jeg har lige taget et eksempel med på, hvor meget man faktisk kan spare af billedets størrelse, hvis man går ned og fjerner det her metadata. Og der kan jeg se, at altså over 90% af billedets størrelse, er det her metadata, som man altså frit bare kan fjerne, således at man får billeder, der fylder mindre. Ja? Det skal man passe på med, jo, fordi der er nogen, der smider metadata ind, men der findes værktøjer, hvor du siger, lad være med at fjerne meta, der har med SEO at gøre. Men det er rigtigt. Og noget, man også skal være opmærksom på, det er, hvis man har pressefotografier liggende på sit website, pressefotografer vil gerne have deres copyrights-informationer liggende som metadata. Det vil man altså også fjerne, hvis man ikke er opmærksom på det. Så det skal man selvfølgelig være opmærksom på, jo. Men ellers er det rigtigt. Så er der også noget, der hedder... Ja? Der er det, der hedder JPEG-tran. Det er et værktøj, der kan bruges til det. Der er også noget, der hedder PNG-crush. Jeg har sådan en liste over samtlige værktøjer, som også er i slutningen af slides. Jeg tror, de bliver sendt rundt, de her slides. Der vil I se linksene til alle de her forskellige værktøjer. Og det er sådan set bare, at man uploader sine billeder, og så får man alle billederne ned igen i en komprimeret udgave. Så skal man ikke tænke selv. JPEG-candidates går ud på, her har vi faktisk et JPEG-fil, den fylder 879 kilobyte. Der kan man typisk gå ned og konvertere PNG og JPEG-filer, eller GIF-filer, til JPEG. Og det gør, at man reducerer størrelsen væsentligt. Hvis man ser til højre, har jeg igen billedet, men som en JPEG-fil. Herover har vi PNG. Og hvis vi kigger ned her på størrelsen, så reducerer jeg lige størrelsen fra 879 til 45 kilobyte, bare ved at konvertere det fra PNG til JPEG. Det gjorde jeg med værktøjet, der hedder ImageMagick, men de andre værktøjer, som jeg nævner, kan også gøre det for jer. Man skal dog lige være opmærksom på det her med at konvertere
PNG- eller GIF-filer til JPEG-filer. Man skal nemlig kun gøre det for fotografiske billeder. JPEG-filer er rigtig, rigtig dårlige til at lave skarpe hjørner, så man lader være med at bruge det til grafer eller logoer osv. Men til alt andet, prøv lige at gemme det som JPEG og se, om kvaliteten ikke er acceptabel, for filerne fylder altså væsentligt mindre og gør jeres websiter hurtigere. Optimer rendering. Jeg har lidt travlt, så vi gennemgår den lige lidt hurtigt. Men det går ud på, at man altid skal sørge for at have sin CSS i toppen. Og det er fordi, at en browser viser ikke noget på hjemmesiden, før alle CSS-filer er blevet hentet. Det vil sige, at har I placeret CSS-filer nede i bunden i jeres HTML-dokument, så skal hele sidens indhold hentes, før der overhovedet er noget, der vises. Så sørg altid for, at CSS-filer er placeret i toppen. Modsat JavaScript-filer kan man godt placere i toppen. Men som jeg sagde tidligere, så en browser går ikke ned og viser noget visuelt overhovedet, hvis den er i gang med at hente en JavaScript-fil. Så hvis man placerer en masse JavaScript-filer her i toppen, jamen så betyder det faktisk, at der ikke vises noget, før det er blevet færdigt. Derfor kan man gå ned og sige, jamen JavaScript-filerne, dem placerer vi ned i bunden. Så det vi først henter, det er billedfilerne, fordi de bliver vist visuelt til brugeren. Så får brugeren en eller anden fornemmelse af, at der faktisk er liv her. Og så til sidst begynder vi at hente for JavaScript-filer. Så anbefalingen, CSS i toppen, JavaScript i bunden. Spørgsmål? Man kan godt gå ned og sige, jamen der er det, der hedder en header og en footer PHP. Og der skal du så sørge for, at de her JavaScript-filer er placeret ned i footer PHP. Der kan du altid gå ind og kigge i din header PHP og se, er der nogle JavaScript-filer? Og så prøv at se, om du ikke kan placere dem ned i bunden. Du skal dog være opmærksom på, at der er nogle JavaScript-filer, hvor det er påkrævet, at de bliver indlæst som det første. Der skal man lige læse dokumentationen for det plugin, der har sat JavaScript-filen ind. Altså de optimeringsværktøjer, som jeg nævnte lidt i starten, hvor man kan installere den inden en browser osv., de vil gå ned og fortælle dig, at du har faktisk nogle JavaScript-filer i toppen, som du kan flytte ned. Alternativt kan du komme ned til mig bagefter, så kan jeg hurtigt lave en test på dit website, og så kan vi se det. Så ned i bunden med JavaScript-filerne, CSS'en i toppen, og så ser vi, hvor gode I er til det. Det er faktisk 50-50. Der er altså 16 sites, hvor CSS'en eller JavaScript-filen er placeret forkert på websitet, og det er altså tit og ofte en forholdsvis nem optimering at lave. Så gå lige ind og tjek, om det ikke er fikset på jeres website. Så er der også noget som tredjepartskomponenter. Det har jeg sikkert rigtig, rigtig meget af. Og jeg vil fortælle en kort historie om, at vi havde en kunde, som virkelig havde duplikeret deres DNS. De havde load balancer, de havde app servers og read-only databaser. Alt sammen havde de to af hver. For ligesom at sikre, at hvis den ikke går ned, så er den anden, der tager over. Og alligevel, så var det, at sådan nogle her share buttons gjorde, at deres website var fuldstændig utilgængeligt. Og det er, fordi vi igen er over i det her med, at hvis du har en JavaScript-fil, der er placeret op i toppen, så blokerer den for alt indhold. I deres tilfælde var det en share-button til Facebook, som var placeret op i toppen. Facebook var nede i det her tilfælde, og der er altså en browser sat op til, den prøver at hente den her JavaScript i 45 sekunder, og så laver timer den ud. Men i de 45 sekunder, hvor den her JavaScript-fil er ved at blive hentet, så er den jo placeret i toppen, og så blokerer den alt indhold på siden. Det vil så sige, at svartiden på det her website, det var 45 sekunder i 2 timer. Og det var selvom de havde redundant af alt. Og det var altså på grund af det her lille satans share button. Så vær opmærksom på jeres share buttons og andre tredjepartskomponenter. Sikre jer, at de er placeret korrekt. Der er noget, der hedder Spuf-O-Matic, som er et plugin til Chrome, der faktisk kan gå ned og alarmere omkring, har jeg nogle tredjeparts javiske filer placeret i toppen af mit website. Der vil alarmere heroppe i højre hjørne. Og Facebook, jamen der er rigtig mange af jer, der har sådan en Facebook-integration, der ser sådan her ud. Det er altså den forkerte måde at gøre det på. Gå ind på Facebooks egen developer-side og sørg for, at I har den senest opdaterede måde at indlejre de her forskellige sharebuttons på. I vil blive overrasket over, hvor mange websites, der stadig bruger den her gamle måde. Og når man bruger den her gamle måde, så er man faktisk i risikogruppen for, at hvis Facebook går ned, det gør det altså nogle gange, så er ens website utilgængeligt. Så er det altså lige meget, hvor mange ekstra server du har. Og som jeg siger, det sker altså tit. Også hvis I bruger sådan noget som, AngularJS, jQuery osv., så bruger I det tit, og ofte kunne jeg forestille mig, CDN-udbyderes, filer osv. Der er noget, der hedder CDN-perf, der går ned og kigger på, hvad er oppetiden på de forskellige CDN-udbyderes jQuery-filer. Hvor den går ned og kigger på, hvad er oppetiden for eksempel på Googles, eller Yandex, eller Microsofts CDN-node, og så kan man se, hvad performance og oppetiden er for det. Og hvor god er I til det?
Slet ikke god. Der er 23 ud af de der 33 websites, der faktisk har tredjeparts komponenter, der kan gøre, at deres websites er fuldstændig utilgængeligt. Så det er altså også noget, I virkelig skal være opmærksom på. Så hvis vi lige opsummerer det, jeg kan se, at jeg faktisk glemte slide, det kommer jeg til at tænke på med HTTP compression. Det var jeg faktisk lidt god til, så den skulle jeg lige have med. Men ellers så er der faktisk plads til forbedring, især hvis vi kigger lidt her på tredjeparts buff, som det hedder single point of failure, som er det her med, at du har tredjeparts komponenter på dit website, der kan gøre, at det faktisk er nede lige meget, hvor mange server du har. Et plugin, som er en must have for alle WordPress, det er det, der hedder V3 Total Cache. Den kan næsten gøre alt det, som jeg har snakket om i dag. Den kan gå ned og kombinere, og komprimere og sætte caching-informationer på billedfilerne. Og så behøver I ikke at tænke selv. Der findes også rigtig mange guides til, hvordan man sætter det op. Med det her har de også en integration til det, der hedder Cloudflare, som var den her CDN-løsning. Der skal man bare ind og oprette en konto, smide en lille API-nøgle ind, og på den måde får man CDN på sit website. Så som minimum, have oppetidsmålinger på, som jeg snakkede om, og sørg for at have det her V3 Total Cache installeret på jeres WordPress-installation. Her til sidst vil jeg også godt lige anbefale selvfølgelig vores egen blog. Der skriver vi udelukkende omkring performance. Det er også WordPress, men det er også mere generelt omkring performance. Og så har vi lige lavet det, vi kalder gratis lektioner omkring webperformance optimering, hvor man bare indtaster sit navn og e-mail, og så får man 10 lektioner tilsendt på e-mail med tips til, hvordan man optimerer performance på sit website. Og husk nu, det siger jeg rigtig, rigtig mange gange, at performance, optimering, monitorering osv., det er så en løbende proces. Det er ikke nok at gå ned og nu sige, nu er mit website optimeret, nu behøver jeg ikke gøre mere ved det. Jeg er ret sikker på, at I ikke har nogen statiske hjemmesider. Det er dynamisk indhold, der skifter hele tiden, der kommer nye funktioner på, så er det altså også vigtigt at lave de her løbende optimeringer og hele tiden overvåge performance på websitet. Så nåede vi igennem. En lille smule over tid. Nogle spørgsmål. Det her med, med komprimering og det her med at kombinere CSS og JavaScript-filer har været kendt i længere tid, og hvad skal man sige, det kan stadig ikke gøres nok. Mit spørgsmål går egentlig i forhold til den nye HTTP-header, HTTP 2, som kommer til at kunne lave det her server push. Som betyder, ja, at man bare sender en forespørgsel, og så finder serveren egentlig selv ud af, hvad skal du have tilbage, og så får man de filer tilbage. Hvad kunne du forestille dig, vi kom til at se i forhold til fremtidige performance-optimeringer, når den her HTTP 2 her, der er landet ind i alle nye browser? Ja, det er jo lidt sjovt, fordi så mange af de optimeringer, vi så har lavet på vores website, kommer til at have modsat effekt, faktisk, når HTTP 2 kommer på. Så vi kommer faktisk til at have en transaktion, hvor vi ligesom må sige, at faktisk nogle af de større websites, det vi allerede begyndt også inden de gjorde at rådgive omkring, bliver du nødt til at have to versioner. Så når brugeren kommer ind på dit website, så kan du se, understøtter han HTTP 2.0? Gør han det, jamen så er det den her version, vi leverer. Understøtter han ikke HTTP 2.0? Jamen så er det faktisk den her version, han får leveret. Og det er netop, vi er netop ude i, som du selv nævner, sådan noget med at samle filerne, jamen det kommer til at have en negativ indflydelse på performance, når vi har med HTTP 2.0 at gøre. Så der skal man være ekstra opmærksom på det, og det stiller altså nogle store krav til udviklerne, og det er jo de færreste, der kan have to versioner af deres websites. Så det er nok, altså sidste tiden an, og ligesom bedømme selv, hvornår er det, at mine brugere begynder at understøtte HTTP 2.0. Er det kun 10%, så må jeg lidt leve med det. Det er en svartids forøgelse, de får, men så stor er den heller ikke. Du får bare ikke en lige så stor besparelse, som hvis det var, at du lod være med, for eksempel, eller være med at have dem kombineret. Så dem, der kan, have to versioner, og ellers så vent lidt til HTTP 2.0 overstiger HTTP 1.1 trafik. Tak. Andre spørgsmål? Ja. Jeg har et spørgsmål om, du har sådan en fin slide med dine værktøjer, og hvorfor har jeg ikke set Google Webmaster Tools på den? Jamen Google Webmaster Tool bruger faktisk det, der bare hedder PageSpeed. Nu kan vi lige gå hen på. Så det er faktisk mere derfor, men det er rigtigt, Google Webmaster Tool har også værktøjer til at gå ned og kigge på performance. Nu har jeg dem. Der var der. Det her op, der står så ikke navn på, men det er logoet for det, der hedder PageSpeed, som er noget, Google har lavet. Det er det, der er integreret i Webmaster Tool. Du kan bare søge på PageSpeed på Google, så kommer du ind på en side, og så kan du indtaste URL'en til dit website, så udfører den 31 forskellige performance audit checks, og kommer med anbefalinger til, hvordan du optimerer den her side.
og det er sådan set det samme Google Webmaster Tool også bruger. Så det er rigtig godt værktøj, og gratis og så videre, hvorimod vores egen her er noget, du skal betale for, og så lidt mere grundigt og så videre. Men man kommer rigtig, rigtig langt med PageSpeed. Jeg har et enkelt spørgsmål. Ja. Ud af de 33 hjemmesider, du lavede test for, hvor mange af dem klarede sig godt på alle 5 test? Jamen, det var der faktisk ikke særlig mange. Jeg har ikke noget tal på det, så det bliver en fornemmelse. Og der vil jeg sige, at omkring 15% af dem havde ingen af de her performanceproblemer. Ellers så havde alle sammen bare en af dem. Okay. I større eller mindre grad. Meget interessant. Yes, andre spørgsmål? Ja. Det du fortæller om, det er sådan transporten, det latency. Hvad med selve maskinen, altså hvor travl den er, hvor mange mennesker der sidder på den, at det er det, der er fejlen. Hvordan kigger man på det? Altså du kan ikke komme udenom, at jamen, sidder du på en gammel PC, som ikke har noget CPU-kraft overhovedet, eller maskinen. På serveren, jamen det har helt sikkert også betydning. Jamen, så vil du faktisk kunne se det, hvis vi går tilbage, nu skal se her. Hvis vi tager det waterfall chart, jeg havde, så er det faktisk det, der vil kaldes latency'en, som vil du kunne se det på. I vores tilfælde, skal jeg kigge herover, der er vores latency lige omkring de her 20-23 millisekunder. Overstiger den 300 millisekunder, så er der helt sikkert et eller andet på din backend, som det hedder på serveren, som den, der gør, at den her tid bliver udskudt. Så du vil kunne kigge på latencyen og sige, hvis den i Danmark er over 300 millisekunder, så kan du være fuldstændig med garanti, være sikker på, at der er et eller andet på din backend, der er langsomt. Lige så snart det er sendt afsted, og vi er over i den her blå del, så har serveren leveret sit svar, og så har den ligesom gjort sit for ligesom at levere tingene. Så er det mere netværket og brugerens browser, der bliver kommet på arbejde der. Så hold øje med den grønne her. Hvis den lige pludselig, i det her tilfælde, er over 300 millisekunder fra Danmark af, så er der helt sikkert et problem på din backend. Og vi ser tit og ofte, at det her, der hedder latency'en, man kalder det også time to first byte, den tid, der tager hen det første byte af data, det er over 1 sekund. Og så er det altså fordi, typisk, at der er en rigtig, rigtig langsom databaseforespørgsel, som er skyld i, at det forsinker den proces, der gør, at HTML-dokumenter bliver genereret. Så hold øje med den grønne, hvis du er i tvivl om, at din lille backend. Super. Mange tak, Tobias.